Jeg er ked af det, Missekat, men jeg kan ikke lege mere. Det er blevet tid til min siesta. Din lille ostetyv. Hvis ikke jeg var så udmattet, så skulle jeg nok ordne dig. Fagre nye verden. Moderniser din husholdning. Lad maskinerne gøre arbejdet. Hvorfor ikke? Ajax fotocelleudstyr. Nu har man set det med. En teknisk klog kat. Mussefanger. Forbi og missekat. Musseudrydder med fjernbetjening. Før stenofase C ind i kontakt D og E. Forbind ledning X og XY med batterikablet. Sådan. Så er den færdig. Og lad os så prøve den. Den virker. Nu skal vi bare den lille feje rotte til at stikke hovedet frem.